it's amazing how if you look hard enough in nature, you can find the solution to almost all the problems that we have, from diseases to global warming. Forestil dig en verden, hvor man kan producere komælk uden køer og gas uden fossile ressourcer, hvor man laver æbler om til læder og opfanger CO2, inden det suser ud i atmosfæren. Den grønne omstilling er meget mere end bæredygtige energikilder. I modsætning til vindmølleparker og solcelleranlæg, skal vi nu se nærmere på noget af det, man ikke kan se med det blotte øje. For selvom de er ganske små, så er mikrober som bakterier, svampe, mikroalger og gærceller ikke til at komme udenom, hvis vi skal nå målet om at reducere Danmarks udledning af CO2 med 70% frem mod 2030 og med 100% frem mod 2050. Men hvordan er det muligt, og hvad er bioteknologi egentlig? Bioteknologi er der, hvor man bruger teknologi inden for biologien. Det var noget, vi arbejder rigtig meget på her på vores universitet. Det, som vi sådan set rigtig meget har fokus på, det er, hvordan man kan bruge teknologien til for eksempel at modificere mikroorganismer, enzymer eller andre ting, som man så bruger ude i industrien til at producere enzymer eller fødevarer eller andre ting. Eller også, man kan bruge inden for sundhedssektoren, men også i forhold til sådan den grønne omstilling. Potentialet er i virkeligheden enormt. For eksempel så kan vi bruge enzymer til at lave biobaserede materialer, som også kan bruges i stedet for det, der er den normale og gængse i dag. Altså man laver cement, som er enormt CO2-omkostelig. Eller det er i forhold til at lave andre former for materialer, hvor man i dag bruger det, man kalder oliebaserede stoffer og materialer. Jamen, der kan man erstatte det med biobaserede stoffer og dermed reducere, hvad kan man sige, CO2-udledningen. Man kan i virkeligheden også bruge det i forhold til mange andre ting, i forhold til at få planter til at gro bedre, erstatte pesticider eller insekticider eller andre ting. I 2021 ledte verdens cementproduktion 2,9 milliarder ton CO2 ud i atmosfæren. Det svarer til mere end 7% af den samlede globale CO2-udledning. Og netop det problem har to forskere fra DTU fundet en bioteknologisk løsning på. So we are engineering a bacteria and its enzymes to capture CO2 in a very efficient manner. This idea has been taken from corals. Corals have the special and amazing property that they can capture CO2. We have copied that process from nature by moving genes from microorganism into a particular hardy bacteria. We have also created a platform within our host to make the reaction faster and more efficient and to make the whole system more stable compared to corals. For the corals, it takes thousands of years to finish this process, but with our technology, it only takes a few minutes, and then our technology can be applied to construction industry to remove their CO2 emissions. Lad os prøve at se nærmere på, hvordan teknologien fungerer i praksis. Når cementfabrikken varmer cement op, frigives en masse CO2. Frem for at udlede CO2 i atmosfæren, vil en bioreaktor på fabrikken indfange CO2'en. I bioreaktoren er der en flydende cellefabrik. Den består af tusindvis af specialdesignede bakterier. Bakterierne er blevet genmanipuleret til at producere de samme enzymer, som koraller producerer, når de bygger koralrev. Enzymet binder den indfangede CO2 til grundstoffet calcium, og det faste materiale calciumkarbonat opstår. Calciumkarbonatet tages herefter ud af bioreaktoren, og fabrikken bruger materialet til at lave ny cement. Når cementen igen opvarmes, frigives der CO2 på ny, og bioreaktoren indfanger den endnu en gang. Ved hjælp af bioteknologi kan man altså udnytte naturens ressourcer til at erstatte brugen af fossile brændstoffer med grønne løsninger i nogle af de industrier, der forurener allermest. Men hvilke udfordringer står bioteknologien overfor, siden vi ikke ser det i praksis endnu? Der bliver produceret så mange data, både i laboratoriet og faktisk også ude i produktionen, og forstå dem, fortolke dem, og i virkeligheden også koble dem sammen og bruge det til at lave den her opskalering af produktion. Det er der et enormt behov for, at de studerende forstår de her kompleksiteter i data. DTU har en helt unik position, når vi taler om forskning inden for bioteknologi. Vi er helt i top, det er jo selvfølgelig fantastisk, samtidig med, at vi i virkeligheden også har en industri, som er i en meget unik position med nogle meget, meget stærke virksomheder, som jo har meget, meget store markedsandele globalt set inden for deres felter. Det betyder bare, at her er der noget, hvor Danmark altså shiner.
rigtig meget. Bioteknologi er blot en af mange bæredygtige teknologier, som DTU forsker i.